jeg er i dag herude for at lære at ride på heste, og jeg har glædet mig sindssygt meget, fordi jeg har ikke siddet på en hest i 10 år. Og det er Cecilie, der skal lære mig at ride på hest. Cecilie, fortæl mig lige, hvad må jeg gøre ved den her hest, og hvad må jeg ikke gøre ved den her hest? Du må godt klappe hende, og du må give hende godbidder. Så bliver hun glad. Og nu kalder jeg hende for hest, men hvad hedder hun? Hesten, hun hedder Madame. Madame. En ordentlig Madame. Ja, det er sød. En sød Madame. Men jeg skal ligesom op på det her dyr her. Så vil du ikke lige lære mig, hvordan jeg kommer op på hesten? Jo, du har foden herop, så siger du 1, 2, 3. Og så sidder du her. Og så sidder jeg, og det er jo lige så nemt som at klø sig i nakken, har jeg hørt. Hej hej. Nu er jeg så blevet udstyret med en ridhjelm og et par ridhandsker, så nu er jeg simpelthen klar til at stige ombord på hesten. Nu går jeg op på hesten. Og det bliver mega vildt! Er I klar? Jeg skal lige huske min hjelm. Ellers så kommer jeg galt afsted. Jeg skal lige spænde den. Klik! Og noget andet vigtigt. Handskerne. De skal også lige klikkes fast. Så er jeg bare klar til at ride en lille tur. Kan du huske, hvad du skal? Jeg skal. Op på skammen. Op på skammen. Venstre fod. Venstre fod, det var der. Så skal svinge du bare op. 1, 2, 3. Jeg sidder på hesten. Nå, hvad så nu? Så kan du fat i tøjlen. Ja. Skal jeg holde den på en bestemt måde? Nej. Skal du have? Jeg har lige din skam. Er du klar? Ja, nu sidder jeg på hesten. Ja. Så går vi lige en lille tur. Man skulle tro, du havde siddet der hele dit liv. Hvad så, hvis hesten skal gå hurtigt? Hvad skal man så gøre? Så sparker du lidt til den og siger... Okay, vi prøver. Jeg er så nervøs! Okay. Og lander helt tilbage, og så siger vi... Det er som når man lige har fået kørekort, og bilen bare sådan... Bare kører! Vi er gået indendør, så nu skal vi skal lave noget foder. Hvordan laver man sådan noget foder? Så tager vi et helt bær af det her. Det ligner lidt din mysli om morgenen. Uha. Ja. Sådan der. Og så skal hun have, så skal hun have havregryn. Havre? Ja. Det er flot. Ikke? Det bliver hun glad for. Så får hun lidt af det. Sådan en god blanding af mysli og havregryn. Ja. Så skal vi lige putte Matte i seng. Så måske lige have et lille tæppe på, mens hun står og spiser. Det er sådan noget, man gør for at holde dyret varmt. Når man har så meget pels. Hvis man nu gerne vil gå til ridningen, har du så et godt staldtip? Så skal man begynde at læse Wendy, og så skal du begynde på rideskole, og så skal du have sådan en hest som Matte. Det var altså ridning, vi var ude og afprøve. Det var mega sjovt, og jeg har ikke siddet på en hest i 10 år, så det var jo igen sjovt at prøve kræfter med sådan en krabat, som er herinde bagved. Vi ses i en ny og sjov og spændende video næste gang. Ha' det godt så længe. Hej hej!